Ah, det er tæt på. 3. 2. Yes. 1. Nej, det var virkelig tæt på. Okay, jeg synes du har øvet nok. Bare tag en rigtig pil nu. Rigtig pil. Hey, det bliver spændende nu, hva? 3. 2. 1. Ja! Jeg vidste du kunne. Okay, så er det min tur. Ej, det er altså min tur nu. Drenge, hvad har I gang i? Det er jo fuldstændig vanvittigt det der. Står jeg og skyder til måls efter Gorms hoved? Apple challenge. Apple challenge. Ja, Apple challenge. Og nu skal Mickey prøve. Jeg vil gerne have, at jeg stopper lige nu. Ja. Men jeg har heldigvis en anden Apple challenge til, som er meget sjovere og helt sikkert også mere sikker. Så vi skal altså den vej nu. Det er meget kom god nu. Idé. Ja, det er sindssygt. Okay, det var altså meget sjovt. God du er. Nå venner, jeg lovede jer en challenge. Og jeg har tre udfordringer til jer. Den første, det er simpelthen skræl æbler på tid. Okay. Og jeg har 3 minutter. I må bruge lige præcis det, jeg har lyst til. Men for at lige være sikker, så I skal ikke gøre det på samme tid, så I kan lure og trikse af hinanden. Nej, okay. Der er en, der sætter sig over med noget for øjnene. Ja. Og ellers så er det bare at give gas. Når jeg skræller et æble over i skålen med det, og så tæller vi op bagefter. Er opgaven forstået? Ja. Hvem vil starte? Ja, det bliver nemlig vildt. Skal jeg slå om det? Ja, jeg gør det. 1, 2, 3, nu! Mikke starter. Mikke, du starter. Ja. Du sætter dig over. Okay. Der. Ah, yes. Tak. Ja. Du har bare kun 3 minutter. Den der, pas på. Jeg kigger på klokken. Sæt du stop. 3. 3 minutter. 2. 1. Sæt i gang. God fornøjelse. Tak. Wow. Den her. Hvordan ligger den her? Kom nu. Sådan. Nej, hvad sker der her? Den er effektiv, sådan en. Nu skræller her. 30 sekunder! 10. Nej, 9. Nej, nej, nej. 8. 7. Nej! 6. Nej! 5. 4. Ah! 3. 2. 1. Og stop! Okay. Godt gået, Mikke. Tak. Det var stressende, kunne jeg se. Du skal tage dine æbler, og så rykker vi Gorm ind i køkkenet i stedet for, og så han kan præstere. Yes, jeg går og sætter mig. Yes. Nå, Gorm, det er tid til at få brillerne af. Yes. Woo! Var han god? Det synes jeg. Ja, okay. Han fandt en teknik, men nu er jeg mere spændt på at se, hvad du kan finde ud af. Ja. Og jeg tænker egentlig bare, at jeg tæller ned for 5 nu. Okay. Og så siger vi 5, 4, 3, 2, 1. Og sæt i gang. Ej, der er ikke noget, der er ødelagt den her. Sådan der. Det er virkelig godt, det her. Prøv at skrue lidt ned for den. Sådan der. Så er sikkerheden på plads igen. 5, 4, 3, 2, 1, og... altså går du lidt en gris. Det er simpelthen det er vanvittigt. Vi henter lige Mikke. Mikke, du kommer med dine æbler. Det gælder ikke helt vel. Ah, den tror jeg, den tæller ikke for ret meget. Hvad er der sket her? Ah, men det har været en æbleeksplosion. Det er simpelthen fuldstændig. Jeg har skrevet æbler. Ekstremt. Det var et hold lidt æble. Jeg vil gerne have talt op nu. Okay. Vi skal videre til næste challenge. Mikke, hvor mange æbler? 1 2 3 4 5 6 7. Gorm, ja? Hvad nåede du op på? Har du et overblik? Kan du se noget overhovedet? 1, 2, 3. Der er 5 i den her. 5 i den der? 6, 7, 8, 9, 10. Der står 1-0 til Gorm. Jeg skal bare i kappet, og så er vi videre til næste. Nå, vi skal gøre klar til den næste. Det er noget af det næste her. Det var challenge nummer 1. Yes. 1-0 til Gorm. Vi rykker hurtigt videre til challenge nummer 2. Okay. Og det der med æbler, de kan jo spises, og de smager sindssygt godt. Mm. Men de har faktisk også altid været en del af kunsten. Man ser mange gamle billeder med æbler liggende på frugtfadet osv. Ja, ja. Men det I skal nu, det er, at I har 5 minutter til at lave det flotteste æbledyr. Okay. Så I skal simpelthen kun ved hjælp af æbler. Der ligger også nogle spyd, og der er lidt skralder osv. Et par urteknive. Skal I simpelthen på 5 minutter kreere noget smukt. Okay. Så vi siger 3, 2, 1. Sæt i gang. Jeg skal bruge en strukse. Jeg skal bruge en idé. Jeg tager lige en idé med. Ja. Æbledyr. Har du nogensinde googlet æbledyr? Jeg skal bruge nogle andre ting. Jeg kan bruge det her. Det var det første minut. Hvad? Hold op. Okay, jeg tror, jeg har noget.
Hvad laver den? Ja. Jeg ved. Det er en hemmelighed. Er din ikke lidt lille? 3, 2, 1. Og så stopper I. Ja. Der er stor forskel. Jeg er lidt spændt på det, der går. Gætter jeg rigtigt, hvis jeg siger Tyrannosaurus Rex? Ja, det er Tyrannosaurus Rex! What? What? Nej, det er så gættet! Den mangler da sine hænder! Jamen, det var dem, jeg var i gang med her. Nej! Det er lidt nemmere med din, Mickey. Prøv at se. Ja? Det er jo en, næsten skulle til at sige, den grimme ælling, der kommer æblet, som kommer over til den smukke svane. Tak. Ej, er det ikke den, altså, det er jo... er det den der hipster-badering, som alle har fået taget bedre ind til? Det er klart. Mikke, det synes jeg er en klar et point. Det er smukt. Jeg må give mig, men det er tæt på. Vi tager næste skridt. Yes. The final. Oh, 1-1. Præcis. Yeah. Challenge nummer 3. Coming up. 1-1. Det er tid til den sidste og tredje challenge. Ja. Og I skal lave en ret hver, hvor vi får en varm æbleret. Okay. Slip kreativiteten løs. Øh. Så I skal simpelthen bare gøre ud med at lave den lækreste ret med æbler. God fornøjelse. Ha! Mine æbler! Jamen, så er det godt, der er æbler. Nej, men de er så faktisk bedre. Ja, gør det ikke. Nå. Færdig? Yes! Hvad er det, så kalder vi lige på Mikkel? Mm. Nu er det afgørelse time, du! Ah! Mikkel! Det dufter godt, mand. Du. Jeg kan ikke se nogen æbler. Altså, der er æbler i, ikke? Ja, jo. Fortæl mig lige, hvad har I lavet? Jeg har lavet en frittata, som er sådan en italiensk æggekage med æbler i. Og jeg har lavet mega lækre æbleboller med kanel og på duft. Æble og kanel, det kan jeg så også spørge mig sammen. Ja. Nå, jeg skal smage det her. Ja. Og det er jo lidt spændende at se, om jeg kan smage de her æbler. Ja. Og bacon. Og æbler. Og bacon. Og æbler. Smager dejligt. Tak for det, Gorm. Det var så let. Nu skal jeg smage dit. Ja. Det er æbleboller. Det er sådan, det er egentlig bare sådan helt almindelige kedelige boller. Se lige, hvor blank den er. Men jeg tænker, nu skærer han lige, så kan I lige se det fede snit. Jeg tror sagt, Mikkel han er altså ret god til at skære. Han kan godt skære selv. Han er altså rigtig dygtig til mange ting. Nu gør jeg det. Ja. Se lige, tak, hvor fint, tak. Ja, det er faktisk meget fint. Ej, du har stærke hænder. Jamen, det har jeg. Det er godt set, faktisk. Ja, se, der er æble. Nu skal jeg lige have lov til at smage. Det lyder kedeligt. Nej, det er faktisk dejligt sprødt. Ja. Og mushi indeni. Ja. Den er faktisk en mushi. Det fungerer ret godt. Og det der kanel. Jeg synes, det er svært at komme med en vinder her, fordi jeg vil også gerne have, at vi er gode venner bagefter. Ja. Så jeg tænker egentlig, det her det er uafgjort. Ja! Så jeg vandt. Tak for mad. Mm-hmm. Det var Gorms frittata og Mikkis æbleboller. Og de smagte begge to fantastisk. Og du kan som altid selvfølgelig også selv lære at lave de her to retter. Og du skal bare gå ind på appen eller ind på gocook.dk og så bare give den gas. Og Gorm synes sikkert, at du skal lave den der. Ja. Og jeg, Mikke, den der. Jeg synes, I skal lave begge to. Rigtig god fornøjelse. Den smager godt.